Korruption kan bekæmpes, men det kræver politisk vilje, det kræver institutioner, og det kræver også, at befolkningen har tillid til, at den politiske vilje er der. Og den tillid får man blandt andet moralsk, men også ved, at der faktisk bliver taget og straffet nogle af de højtstående korrupte politikere og embedsmænd. Og det ser ud til, at man er i gang med det i Ukraine i dag. Men nogle gange skal der noget voldsomt til, og den her krig kunne være det voldsomme, der skal til, for at Ukraine kan vinde deres korruptionsniveau.